mange ting, vi laver i metal, det er jo bare fordi, vi er metalvirksomhed, at det er det, vi gør. Altså, vi kunne lige så godt lave det i plastik, men for os, der giver det samme, vi laver det i plastik eller metal. Så når 3D-print er en mulighed i stedet, så er det bare en kæmpe startelse for os. Jeg hedder Patrick, og jeg er værksinstruktør i Steel Products. Og det vi laver her, det er jo diverse stålemner i primært dybdetræk, men vi laver også andre processer som svejs og stans og diverse metalbearbejdninger. Og jeg har ansvar for vores 3D-print afdeling, hvor vi laver prototyper til vores færdige emner. Min hverdag, den består rigtig meget af 3D-print. At når printerne de ikke kører, jamen, så er det der jeg fokuserer min tid, fordi printerne de kører hele tiden, og vi laver meget værdi i vores 3D-print, fordi vi sparer vores maskinetid, som er meget kostbar for os. Måden vi kom ind på 3D-print, det er, at jeg startede med 3D-print for mange år siden i privat forbrug, og der fandt jeg selv ud af, at det kunne nogle ting egentlig, at det ikke bare er plastik, men det gør noget sammen med metal, man kan godt kombinere tingene på en måde, at det giver mening også at bruge i produktion og ikke bare til for sjov eller udvikling. Vi printer primært mange fiksturer, griber og kontrolfiksturer, svejsfiksturer. Og det kan fx være alle vores gasmasker her, hvor vi har printet fiksturer til at kontrollere filtrene her. Her har vi eksempel på målfiksturer, som vi har 3D-printet. Det giver en stor sparelse, det er hurtigt fremstillet, og så kan vi nemt kontrollere de ting, vi godt vil. For eksempel herpå kontrollerer vi noget kast i forhold til det her og det her, med placering af flangsten og noget hulplacering her. Og vi har ham her, hvor vi kan måle overfladeruget herinde i nogle forskellige positioner ved at dreje den rundt. Det her det er det første helt store projekt, hvor der rigtig blev brugt 3D-print. Der har brugt rigtig, rigtig mange timer. Til det projekt har vi jo blandt andet lavet svejseværktøj til at styre den øvre skål sammen og den nedre skål sammen, for at vi har styr på, at de sidder koncentrisk i forhold til hinanden. Og jeg har lavet tunneller til, at det kan blive transporteret igennem de forskellige stationer. Og der er lavet griber til at både gribe udvendigt og indvendigt, uden at lave mærker. Det er jo lavet i noget specielt gummi, som der er rigtig blød, som der kan kompensere sig selv en del for, at vi har rigtig godt fat i skålene. Vores alternativ til at 3D-print, det havde jo været lavet hele stål. Men skulle vi have lavet det hele stål, så havde vi været måneder bagud med projektet, fordi vi har ikke kapacitet til at lave det i stål, og budgettet havde været opfløjet fuldstændig overtaget. Men det har været svært at overbevise folk om, at 3D-print det kan bruges til produktion og til færdige emner. Fordi vi er jo en gammel metalvirksomhed, og vi er gamle metalfolk her. Og dem skulle jeg så overbevise om, at vi kan også godt lave nogle ting i plastik. Vi behøver ikke lave vores prototyper i metal mere. At vi har mulighed for at printe dem. Det går hurtigt, og vi kan hurtigt få det færdigt. Og det er billigt. Det er en nem måde, og vi kan hurtigt lave ændringer på det. Og så få en ny del klar dagen efter. Og det tror jeg også andre virksomheder ville kunne nyde godt af. Vores udfordring, vi har haft før, er, at vi ikke har kunne lave alting, som vi godt ville kunne lave det. Så nogle ting har vi lavet eksternt i byen, fordi vi har ikke femaksler maskiner her i huset. Og der er nogle af de ting, vi laver, det kræver en femaksler maskine, og det er en kæmpe investering i sådan en. Og der kan vi tit komme rundt om det med en 3D-printet del i stedet. En måde, vi kom i kontakt med Edge-team på, det var, at vi manglede 3D-printer mere. Den første, vi har, det var et DIY-projekt, som jeg selv har bygget og har fået til at køre. Men det tager lang tid, så vi kontaktede Edge-team i stedet for at få en færdig løsning med support på, til når tingene gik i stykker. Og det fungerer super fint. Peder han har styr på sin 3D-print, og maskinerne de kører, når de skal køre. Den vej 3D-print kører nu her, der går det hele jo mod, at vi kommer til at metalprinte alting i fremtiden. Der er lang tid til, men det er jo der, vi er på vej henad, føler jeg i hvert fald. Og det tror jeg også mange andre de kan se potentialet i.